Jeg har fremmanet min mors ånd i dag. Og på kirkegården. Men så var der et eller andet, der forstyrrede. Der er et eller andet helt galt på den kirkegård. Har du hovedet nogen venner i klassen? Hvad rager det dig? Hvorfor har du taget Aske med? Så jeg kan snakke med de døde. Amir, du er også ny i klassen. Så får du hjælp af vores lokale satanist. Du kan godt lide gyser sådan, ikke? Jeg er også helt vild med gyser. Tror du også på det overnaturlige? Næh. Det er alt sammen ægte. Jeg har bare ikke kunnet sove oven, siden jeg har fået værelsen ned i kælderen. Du har brug for nogle eksperter som os. Altså, hvad skulle I to tabere kunne gøre? Vil du gerne have hjælp, eller vil du bare gerne brokke dig? Skal jeg andre med? Hun hoppede på den. Jeg kan et ritual. Et ritual? Det er totalt insane. Lad os komme i gang.